Altså vores bofællesskab er et kæmpe genbrugsprojekt, kan man sige. Det har været en gammel folkeskole, før vi var her. Så har det været udnyttet som en højskole, et kreativt fællesskab, før vi kom. Og så blev der så etableret et bofællesskab i nogle gamle murstensbygninger. Og de første, der boede, har knoklet med at få det beboeligt, og jeg er så kommet ind i en tid, hvor at man kunne optimere på det. Økonomien har været til, at vi kunne tage nogle lidt større initiativer. Så det giver jo meget god mening i forhold til forbrug og udledning af klimagasser, at man genanvender det, man har, vedligeholder, men også forbedrer det og får det isoleret og får lavet et tag, der både er tag, holder vandet ud, men også laver strøm til boligen. Jamen Lars gør bare noget helt særligt, synes jeg, i forhold til at gå i den retning. Inden han flyttede ind, der havde vi faktisk ikke så meget fokus på det. Så han har været primus motor på alle de klimatiltag, vi har lavet i huset. Og den, der er gået for os, der har været sådan meget inspirerende for os andre og har taget teten på mange af de her ting, ikke? Som jeg tror, at hvis han ikke var flyttet ind, så tror jeg slet ikke, vi var nået dertil nu, hvor vi er nu. Altså her i huset, der har vi isoleret de kuldebord, der var. Det vil sige isoleret udvendigt, sat det på, gravet ud, sat det på. Vi har isoleret hulrummet i murværket, som gør, at varmen ikke fiser ud så let. Vi har skiftet nogle døre og vinduer, og senest har vi så fået lavet et nyt tag, hvor vi fik indhentet en masse tilbud. Det viste sig faktisk at være samme pris eller lidt billigere at få etableret solceller integreret i taget i samme ombæring. Og i indeværende budgetår skal vi have gravet ud til jordvarme, skiftet vores gasfyr ud, så vi kan få noget jordvarme, og så også få skiftet de resterende vinduer og døre i samme ombæring. Jeg bliver vildt stolt over at bo her, ikke? Og tænker, at jeg synes, det er en kæmpe stor tilfredsstillelse at vide, at vi har gjort alt det, vi kunne, eller er på vej til at gøre alt det, vi kan for at blive mere bæredygtige. Det tænker jeg, at lidt i tiden, at vi er nødt til at have det fokus. Så jeg er enormt stolt over at bo her, og synes, det er dejligt, at vi ligesom er fælles om at gå i den retning, ikke?